Denne test anvendes ved mistanke om huller i det centrale synsfelt, nethindesygdomme, eller hvis man har svært ved at læse ord eller bogstaver, selvom de bliver forstørret. Testen består af synsfeltskort og en laserpen. Du kigger her med begge øjne, og du kigger på en sort plet her. Og det er vigtigt, at du hele tiden kigger her. Nu kommer der nogle blink, og hvis du siger nu hver gang, du ser det blink der. Nu. Det er vigtigt, at man hele tiden observerer klientens fixation. Varierer hastighed og mønster af laserblink. Vær særlig opmærksom på 5 grader til højre og venstre for den sorte plet. Alle fejl er væsentlige og skal tages i betragtning. Godt. Nu skal du se en gang her. Hvis du stadigvæk er meget opmærksom på at kigge her, så kommer lyset herudefra. Og hvis du oplever, at lyset det blinker, så må du gerne lige sige nu. Her undersøges synsfeltshullernes udstrækning og grænse. Kom blink. Der kommer blink der. Jeg kører lidt videre herover af, og du kan stadigvæk se lyset. Ja. Godt. Der var et enkelt sted, den blinkede herover af. Så nu giver jeg dig denne her i hånden. Hvis du vil holde denne her lyspind her, og hvis du ikke lyser dig i øjnene, men lyser herop under, så tager jeg lige fat. Hvis du tænder den, den er der. Herinde, hvis du kigger her, kan du se noget lys nu? Nej. Det kan du ikke. Nu giver jeg slip på din hånd. Prøv at føre lyset lidt frem og tilbage, og se om du kan få lys til at komme igen. Så er det der igen. Der er det igen. Ja, og prøv at køre længere ned. Formålet er at undervise klienten i sine synsfeltshuller, så de ved, hvor de er, samt at der kan trænes for at undgå dem. Vær tålmodig. Det tager gerne lang tid at slukke lyset, inden bevidstheden registrerer det.